Har du ikke så dårligt i nat, skat? Jo! Så tager vi ned til Jysk Sengetøjlager. Se der, mor! Hallo? Hvad skulle det være? Vi kigger bare lidt. Okay. Kan du lide den, skat? Nej. Skat, så tager vi så igen. Kom, kom. Kom så. Ja, vi må hellere gå ind i en anden en. Kom så. Vi ses senere. Skal I have sengen? Jeg elsker den her seng, og jeg vil have den hele mit liv. Skat, skal vi ikke bare beholde den gamle? Den der, du ligger på, den er jo alt for dyr. Okay. Du skal i seng nu, skat! Kom så. Ja. Den gamle seng er også rigtig god, ikke, skat? Ja, det synes jeg også. Så, lig dig så ordentligt. Så godt, at du er meget forkølet. Ja. Nej, jeg er ikke.